Hej, jeg hedder Katrine. Jeg kommer fra Bornholm, men normalt så bor jeg i København, og lige nu så er jeg på højskole i Silkeborg. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme hjem til København. Jeg vil rigtig gerne bo sammen med andre mennesker. Al den tid, jeg har været udeboende, så har jeg altid boet sammen med andre mennesker, og jeg har nydt det rigtig meget, og det er der, jeg har fundet nogle af mine allerbedste venner. Det eneste er lige, at jeg mangler et sted at bo, og jeg håber, at I vil hjælpe mig. Min veninde har lavet den her lille video om, hvordan det er at bo sammen med mig. Jeg har boet sammen med mange forskellige mennesker, og jeg har altid været rigtig glad for det, så jeg håber, at jeg må bo sammen med jer. Katrine. Hvad er der at sige om at bo sammen med Katrine? Jeg har boet med Katrine i 3 måneder på 14 kvadratmeter. Hun er rigtig sjov. Vi havde kun én nøgle, så det skabte os nogle problemer. Men når man ser bort fra det, er Katrine den rareste, hyggeligste, dejligste, betænksomste roommate, man kunne ønske sig. Men altså... Her er noget tegning af mig. Kan den lige... Flotteste tegninger. Det er kunst. Sine strømper. Yes. Og hvad hun ikke er så god til at lave mad. Læse en bog. Kogebog. Ikke jeg har tal på, hvor mange gange jeg har grinet så meget med Katrine, at jeg faktisk har tisset en lille smule i bukserne. Det der. Vi har så sindssygt mange minder sammen, og de er primært gode. Og dem, der er knap så gode, dem griner vi af i dag. Hun er en roomie, som alle vil kunne lide. Hun er så let og tilpasselig at bo med. Der var eksempelvis den her episode, hvor vi skulle vaske noget tøj. Og vi havde simpelthen bare udsat det torsdag. Der vasker vi vores madtøj. Jeg skulle så også på arbejde samme dag ved 4-tiden. Så vi når først derned ved en 3-tiden. 10 inden jeg skal med på arbejde. Ja, det er så et møntvaskeri. Jeg tænker ikke over, skulle man have nogle mønter med? Og lige pludselig så står jeg bare og skal på arbejde. Så Katrine, den kvinde, hun er, tager alt vasketøjet, smider det igennem, tager det hele vejen med hjem, for at finde ud af, at nøglen faktisk ikke er der. Klap Maria. Hun tager hele vejen ud på mit arbejde. Den tålmodige kvinde står med et bestemt og fast udtryk. Siger, nøglen er der ikke. Har du nøglen? Ja, det havde jeg. Super, mange tak. Jeg tror aldrig, jeg har fået sagt undskyld for... Jo, jeg vil egentlig gerne sige undskyld igen. Det var ikke... Det var ikke særlig fedt gjort af mig. Jeg kunne også bare taget den anden dag. Hun er god på papiret, tager opvasken, larmer ikke forfærdeligt meget. Og når hun gør, så er det for det meste rimelig sjove ting, der kommer ud af hendes mund. Altså, og det har virkelig været en fornøjelse at bo sammen med Katrine. Og jeg misunder den eller de mennesker, der får privilegiet at have hende som roommate.